igen, så viser jeg en anden model, hvor man kan lave sin bærepose af, hvor man heller ikke behøver at sy. Igen lægger t-shirten sammen, så den ligger symmetrisk. Så helt samme fremgangsmåde som før. Vi er lige vores hund. Så lige vil sige hej. Hej Nulle. Hej. Sådan der. Så klipper jeg ærmerne ligesom før. Sådan der. Og klipper åbningen til posen ned her. Sådan der. Hvis der så er noget, der er blevet lidt skidt, kan man lige rette det lidt til her. Jeg kan se, der er lige en ekstra søm. Jeg vil gerne lige have klippet af her. Sådan ser pænt ud. Sådan der. Godt. I den her model, der klipper man slisser og binder posen sammen forneden. Og man skal så selv vælge, om man vil have slisserne til at være på ydersiden eller indersiden af posen. Jeg har lavet en her, hvor jeg har slisserne udenpå på ydersiden, hvilket jeg synes er meget sødt. Men hvis man ikke kan lide at have frynser forned, så kan man vælge at have dem på indersiden. Hvis man vil have dem på indersiden, så vender man t-shirten på vrang og laver det, jeg gør nu. Hvis man vil have frynserne på ydersiden, så holder man den, som den er her. Så gør du det, at du klipper frynser på din t-shirt. De skal være ca. 2-3 cm brede og ca. 10 cm lange. Og igen, det behøver, man kan måle det ud, hvis man vil. Det er ikke så vigtigt, at det er super nøjagtigt. Så du klipper frynser.